Danmark bestod i midten af 1800-tallet af selve kongeriget Danmark samt hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauenborg. I både Holsten og Lauenborg talte befolkningen tysk, og de var begge medlemmer af den løse sammenslutning af tyske stater, kaldet Det Tyske Forbund. Slesvig derimod var blandet dansk-tysk, og det var først og fremmest dette områdes tilhørsforhold, der gav anledning til krigen i 1864. I Danmark betragtedes Slesvig som gammelt dansk land, mens de tysksindede i Holsten og Slesvig mente, at der var en historisk forbindelse mellem de to områder, som derfor ikke måtte adskilles og derfor tysk. Da Danmark fik sin første grundlov i 1849, forsøgte man fra dansk side at indlemme Slesvig i den nye grundlov som en del af kongeriget Danmark. Slesvig-Holstenene gjorde imidlertid oprør mod dette, og resultatet blev treårskrigen, der varede fra 1848 til 1851, hvor oprørerne fik hjælp fra blandt andre Preussen. Krigen blev dog stoppet efter pres fra de europæiske stormagter, og endte med, at de tre hertugdømmer Slesvig, Holsten og Lauenborg fortsat skulle høre under den danske krone, dog som delvis selvstændige enheder. Denne aftale blev kaldt London-traktaten. I årene fra 1852 til 1863 viste det sig imidlertid stadig sværere at få den danske såkaldte helstat til at fungere. Hertugdømmet Holsten ønskede en udstrakt selvstændighed, men kæmpede samtidig for at forblive tilknyttet med det nationalt blandede Slesvig. Holsten blev støttet i disse krav af Det Tyske Forbund, som var præget af den tyske nationalisme. De danske nationalliberale, som havde regeringsmagten i Danmark det meste af perioden, så derimod gerne en dansk nationalstat bestående af kongeriget og Slesvig, hvor Holsten blev udskilt eller fik en løsere tilknytning. Et forsøg i 1855 på at lave en forfatning, der skulle kunne stille alle tilfredse, slog fejl, og det stod i begyndelsen af 1860'erne mere og mere klart, at der ikke kunne findes en løsning, der både kunne tilfredsstille tyske og danske nationale interesser. I 1863 slog den danske nationalliberale regering ind på en ny politisk kurs i det slesvig-holstenske spørgsmål, og prøvede sig nu med en delvis udskillelse af Holsten fra den danske stat, hvilket ville medføre en tættere forbindelse mellem kongeriget og Slesvig. De danske politikere anså tiden for velvalgt til et sådant skridt, da der netop på dette tidspunkt var en vis splittelse blandt de tyske stater, som derfor ville have vanskeligere ved at reagere samlet mod udskillelsen. Med martskundgørelsen fra 1863 erklærede Danmark, at båndene til Holsten skulle løsnes, og med forslaget til en ny forfatning fra samme år, den såkaldte novemberforfatning, knyttede Slesvig samtidig tættere til kongeriget. Holsten skulle altså være personalunion med Danmark, men Slesvig og Danmark skulle have en fælles forfatning. Dette var et brud på stormagtsaftalerne, altså London-traktaten fra 1851. Ministrene søgte en aftale med den svensk-norske regering, og de var ikke afvisende over for en svensk-dansk alliance. De mulige støtter til den tyske side havde indre krise, så regeringen så sit snit til at vedtage en fælles forfatning for Danmark og Slesvig. Den danske udskillelsespolitik støttede på hård modstand i de tyske stater, som stillede krav om, at martskundgørelsen skulle trækkes tilbage. Den danske regering afviste imidlertid kravene med henvisning til, at Det Tyske Forbund og de tyske stater ingen ret havde til at blande sig i Slesvigs forhold. Sagen blev imidlertid kompliceret af, at kong Frederik den 7. døde i november 1863. Frederik den 7. dør den 15. november 1863. Han havde igennem hele sin regeringsperiode reageret ud fra Danmarks interesser. Han nåede dog ikke at underskrive novemberforfatningen, som var en fælles forfatning for Danmark og hertugdømmet Slesvig, men han havde erklæret, at han ville gøre det. Novemberforfatningen fra den 18. november 1863 var en fælles grundlov for kongeriget Danmark og hertugdømmet Slesvig. Denne grundlov bestod ikke ret længe, men var vigtig, fordi den var med til at udløse krigen i 1864. Dette skyldtes, at novemberforfatningen knyttede det delvis tyske hertugdømme Slesvig
tæt til kongeriget Danmark med en fælles forfatning, der ikke omfattede det helt tyske hertugdømme Holsten, hvor den danske konge også var hertug. Det var en klar overtrædelse af London-traktaten fra 1852. Det var samtidig en provokation for det tyske forbund, England, Rusland og Sverige-Norge, der stod bag fredsbetingelserne efter Treårskrigen. I traktaten erklærede de underskrivende parter, at de anerkendte, at den danske stat bestod af kongeriget Danmark samt hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauenborg. Christian den 9. blev Frederik den 7. efterfølger, som først og fremmest ønskede at bevare en samlet dansk helstat med både Slesvig og Holsten. Trods dette måtte han efter pres fra både regering og folkestemning i København underskrive novemberforfatningen, trods hans anelse om en kommende katastrofe. Folket var efterfølgende fjendtlige mod den nye konge, da han ud over det var vokset op i en tysk fyrstefamilie, og at hans brødre kæmpede på Slesvig-Holstens side, selvom han dog selv i Treårskrigen havde kæmpet loyalt på den danske side. Den svensk-norske regering meddelte efterfølgende, at Danmark ikke skulle forvente hjælp fra dem. Rusland, Frankrig og England lagde pres på den danske regering for at få dem til at ophæve novemberforfatningen. Forfatningen stred imod stormagtsaftalerne fra 1851-52, og Danmark kunne derfor ikke forvente støtte andet steds fra. Otto von Bismarck ville gerne have Slesvig-Holsten indlemmet i Preussen, så han stillede sig i spidsen for den slesvig-holstenske sag og udtrykte sig forarget over Danmarks brud på stormagtsaftalerne. Kongen afskedigede ministeriet, og Ditlev Monrad blev udnævnt til statsminister i en ny regering. Han fik nu opgaven om at føre Danmark ud af denne kritiske situation. I januar 1864 krævede Preussen, der var medlem af det tyske forbund og med Otto von Bismarck som repræsentant, at Danmark inden for 48 timer skulle tilbagekalde novemberforfatningen, ellers ville de erklære Danmark krig. Monrad ville ikke tilbagekalde denne forfatning, men var åben for forhandling. Den krigeriske Otto von Bismarck erklærede derefter Danmark krig, og allerede den 1. februar stod en preussisk-østrigsk hær klar i Slesvig. Den danske hær bestående af mænd svarende til 2/3 af den preussiske stod klar ved Danevirke. Grænsevolden ved Danevirke blev opfattet som uantagelig, men med Slien mod øst og vadområderne mod vest helt tilfrosset, kunne den preussisk-østrigske hær gå udenom på isen. Slaget ved Mysunde nær Slesvig by var den første større træfning i den anden slesvigske krig, hvor det lykkedes danskerne at afvise et preussisk angreb den 2. februar 1864. Den 4. februar sammenkaldte den sære chef for de danske styrker, general de Meza, officererne og besluttede at trække hæren tilbage til Dybbøl, hvor mulighederne for at forsvare sig var bedre end ved Danevirke. Den såkaldte rømning vækkede ifølge en sekondløjtnant chok, raseri og undren. Tilbage i København tilkaldte Monrad til ministermøde og forsvarede dertil beslutningen om tilbagetrækningen til Dybbøl. Krigsminister Lundby var imod rømningen af Danevirke, da han var vred over, at han som minister ikke var blevet underrettet om beslutningen forinden. Han forlangte derefter, at general de Meza skulle hjemkaldes og afgive forklaring, hvorefter han ville blive afskediget. Monrad skiftede i samme øjeblik mening og gav krigsministeren ret. Dette gjorde befolkningens ophidselse endnu større. De østrigske tropper omgår Dybbøl og besætter hele Jylland til og med Limfjorden. Med frygt for, at danskerne skal afskære de østrigske tropper ved Dybbøl, indleder de preussiske tropper et angreb på skanserne ved Dybbøl. Moralen hos den danske hær var ikke høj, stemningen var nedtrykt. Alt håb havde forladt de danske soldater. Den øverste militære ledelse ønskede at trække styrkerne tilbage til Als, men Monrad befalede dem at blive. Englænderne indkaldte nu til fredskonference i frygt for, at det tyske forbund ville vokse sig til større magt. Konferencen var indkaldt af den engelske regering under premierminister Lord Palmerston, men med udenrigsminister John Russell som forhandlingsleder.
Denne fredskonference blev holdt på neutral jord, nemlig i London. Den danske regering ønskede at bevare kontrollen over Dybbøl, så de ville være de stærkeste i forhandlingerne. Af selv samme grund stormede preusserne skanserne ved Dybbøl den 18. april. Denne dag i dag er den 18. april 1864 kendt som den dag, hvor slaget ved Dybbøl fandt sted. Efter stormløbet startede evakueringen af de danske tropper til Als. London-konferencen begyndte den 25. april og varede 2 måneder under våbenstilstand. Danskerne fremstod stædige og uden taktiske evner. Den danske regerings stejle holdning blev opretholdt på konferencen i London, hvor den afviste et kompromis om en deling af Slesvig. Otto von Bismarck ønskede en grænse fra Aabenraa til Tønder, så Als til med blev tysk. Englænderne kom med det forslag, at en neutral part, der var uafhængig eller upåvirket af egne interesser, skulle bestemme grænsen, hvor både den danske regering og det tyske forbund skulle forpligte sig til at anerkende denne beslutning. Christian den 7. skulle som dansk repræsentant bestemme, om Danmark ville gøre brug af denne metode. Men da Christian den 9. stadig havde en drøm om en helstat, afslog han. Det førte til en genoptagelse af krigen, og den 29. juni indtog preusserne Als, altså kun 3 dage efter. Den 11. juli gik den nationalliberale regering af, og en højreregering tog over, hvorefter en våbenhvile kom i stand i Wien, hvor Danmark altså måtte afstå alle 3 hertugdømmer. Danmark var blevet en ren nationalstat. Politikken om Danmark til Ejderen og drømmen om en helstat eller personalunion var nu tabt blandt det danske folk. Slesvig-Holsten blev dog heller ikke selvstændig som først ønsket. Preusserne fortsatte dog kampen, dog mod Østrig. Grunden til, at Østrig havde deltaget i krigen mod Danmark, var for, at Preussen ikke alene skulle mærke sejren og de goder, det medfører. I 1866 opstod der en krig mellem de 2 parter, og Preussen stod igen tilbage som sejrherre. Dette medførte, at Preussen indlemmede de 3 hertugdømmer Slesvig, Holsten og Lauenborg ind under Preussen som preussiske provinser. Efter 1. verdenskrig og Tysklands nederlag blev det nordlige Slesvig ved en folkeafstemning i 1920 dansk. Der eksisterede dog en frygt for, at Tyskland ville kræve en grænseændring, men dette skete dog ikke. Grænsen har derfor ligget fast lige siden.